Godt. Centerkryds højre og centerkryds venstre. Forholdsvis simple kryds for lige at holde gang i spillet, hvis man er ved at gå lidt i stå. Centermanden har bolden. Han siger centerkryds venstre. Så spiller han bolden ud mod højre side og videre ud til fløjen, tilbage til bakken. Et lille pres på. Centermanden begynder at løbe lidt herover af. Får bolden fra bakken, fortsætter ud her på ydersiden af den på ydersiden af træerne her i opdækningen. Bakken, venstre bakken kommer bagom i en bue for bolden og går ind og kører på her og skyder på mål. Hvis han bliver dækket op, så kan han spille ned til stregen, eller han kan spille den tilbage ud til bakken, som kommer i løb herudefra og går igennem. Det er centerkryds venstre.